Åh, tak. Endlessly. Cause you're a good girl and you know it. Kom nu, Hanne. Du er bare sexy. Hanne Hassan. Ja, Hussein, hvor er du? jeg gemmer mig fra dig. Hussein eller Hussein? Hvad sagde du? Hvad sagde du? Jeg kaldte dig for Hussein eller Hussein. Hey, Christine. Hvor er du, Hussein? Jeg gemmer mig fra dig. Oh my god. Jeg er lige lukket, fordi jeg gemmer mig fra dig. Du er så ond. Fuck dig. Hvad sagde du? Ikke Du skal ikke sige fuck dig til min bedste ven. kæmpe med de andre. Hvor sur på dig. Fatter du det ikke? Hvem er det, du snakker med? I don't care. Jeg skal bare lige ud af det der. Hey, jeg har min bedste ven, som er en total bitch, hvis du spiller dum. Hvorfor? Jeg er lige lukket, din nørd. Eyes on you. Hey, Christine, jeg bliver nødt til at gemme mig fra dig. Undskyld. Så. Jeg ved, jeg elsker dig. Undskyld. Jeg bliver bare nødt til det. Jeg vil ikke have meget i din nat. Sig til ham der Chris, at jeg kommer nu. Hanni, har du 15 tusind på dig? Hanni, har du 15 tusind på dig? Hvad spiller du mod? Hvorfor spiller du mod alle mulige folk, mand? Du er så dum. Fordi... Christine, Ja. jeg har ikke bedt dig om din mening. Christine? Ja. Hallo? Ja. Jeg kan fucking ikke vente til juleferien. Plus 2. januar. Og det er også juleferie 2. januar. Oh my god, jeg kan ikke glemme mig. Jeg skal fucking sætte noget aktivitet. Jeg skal fucking gå ind og se. Christine, nu hader jeg dig, fordi du ikke svarer. Hvad siger du? Det er ikke noget, jeg gider ikke mere. Jeg vil sige noget rigtigt. Hussein, ikke gå fra mig. Jeg går fra. Ikke gå, Hussein. Det må ikke gå. Jeg kan ikke forlade dig. Det må ikke gå. Jeg kan ikke forlade dig. My dreams. Du betyder for meget, at jeg kan forlade dig. I feel you. Ja. Dance. Ikke forlade mig, Hussein. Habibi. Ja. Okay. I got my eyes on you. Hvad? Nej. Jeg elsker Andy. Okay. If you're more for me, I want your heart, love and emotion. Endlessly. Jeg har fået nu, Ben. Oh my god, jeg er så glad. Jeg har aldrig været så glad ligesom i dag. Fordi jeg sagde til dig ikke spille mod hvem som